Hej Lars, folkens, og velkommen tilbage. I dag der skal vi sgu spille videre på min Minecraft Let's Play. Det har vi ikke gjort i lang tid, så jeg tænkte, at jeg lige ville gøre det. Skal vi se, om jeg har noget af det her ovne. Der er ikke. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad vi lavede sidste gang. Undskyld. Lad os få lavet et eller andet hus. Det synes jeg skulle. Så nu bare lige smooth stone. Smooth. Jeg var så slet her. Bare sådan her. Okay. Så vi har der tre. Der. Skal vi sikkert også lige hente nogle tools. Den her tøj bare. Den der og... Ja. Den lyse. Hvor det var. Jeg har faktisk glemt at sætte tid til 2 sekunder. Nu kan jeg bare ikke finde ud af at skrive koden. Håndlæg. Tid. Tidtræning. Vi starter på det. Sådan der. Okay. Så vi starter med at grave ud her. Så kan vi lige få rigtig god plads. Jeg kan lige sige noget trist. Det er 3, episode 4. Det er min copyright. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg prøver at uploade den par gange. Den siger bare, at der er copyright på, men ikke på de andre. Så den kommer ikke op. Men så laver jeg bare episode 5 og kalder den episode 4. Jebber, jebber. Jeg står lige med at lave noget af tools her. Så skal jeg også lige lave økser. Laver vi bare 2 her. Så vil vi lave en pickaxe. Lad os lige se. Finde alt det her. Hvad? Det ved jeg sgu ikke lige hvad. Men lad os få videre herinde. Au. Au. Shit, man. Hold ko. Au.
Hør på nu. Sådan der, Ronny. Jeg fortsætter livet her. Det er på en måde lidt interessant også. Ej, det laver vi sådan. Hvordan holder du lige der væk? Jeg er pisse, jeg tager det med loksene. Men man kan stadig designe federe, men det er stadig pisse, jeg tager. Nå, men her der skal jeg i hvert fald køre Stormbreaks. Og det er i. Ja. Det er jo... Ej, ikke her fiske. Det er måske lidt overdrevet. Langt oppe. Nå, der skal vi finde igen. Det vil ikke være helt smart. Så nu de håber, at man hører ikke. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal snakke om, altså. Jamen, ja, jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det sgu ikke. Okay, men... Ja, så skal man gå ned her, ikke? Det er right drop der. Så har man sådan en lille farm dernede. Ja, ja. Jeg skal med træning på os. Vi skal også nok til at stoppe af. Jeg synes godt nok ikke, jeg får lavet så meget af mine episoder. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal lave.
Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave. Starter bare med at lave det der rundt om, ikke? Fuck man. Nå. Slutter af lige om lidt. Jeg er sikker, at vi slutter af nu. Så kan I have det godt indtil sidst næste gang. Peace.